Som medarbejder i Carl Ras kan du få hjælp til IT-spørgsmål via kontakte IT-support. Hvis opgaven ikke haster, anbefaler vi, at du bruger serviceportalen og opretter opgaven her. I serviceportalen kan du se status på dine åbne supportsager. Link til serviceportalen findes i Relasys. Du kan også sende en mail til support. Hvis opgaven haster, kan du altid ringe til support. Vi er klar til at hjælpe.